Hej alle sammen, og velkommen til dag 2 i Spanien Vlogs. Ja, jeg er lige sådan vågnet. Det ser jeg måske ikke ud til, fordi jeg sådan er klar. Og ja, men jeg skal sådan lige til at gøre mig klar, fordi vi skal på café og spise noget morgenmad. Og så skal vi i sådan et center, hvor der er makeup. Hej alle sammen, nu går vi her. Uden for. Jeg elsker Spanien livet. Oh my god, det er så lækkert. Jeg har shorts på, fordi det er overhovedet ikke koldt. Hallo. Men nu er vi på vej til den der morgencafé noget, og så ses vi bare lidt senere på caféen, eller efter i bussen, så ja. Hej alle sammen. Lige nu der sidder vi inde i sådan en her bus. Og deres busser er virkelig, virkelig lange. Jeg ved ikke, om man kan se, at det er langt hernede, og så er der sådan langt der. Og det er så varmt udenfor, men når man sidder i skyggen, så kan det blive ret koldt, så jeg tror altså, min bukser på i stedet for de der shorts, fordi det var virkelig koldt i skyggen. Men nu sveder jeg bare. Og ja, vi har været på caféen, og så har vi været sådan en halv time, en time hjemme hos min fasters datter og fasters datters søn. Og så spillede vi lidt fodbold, og ja, så ses vi helt bare lidt senere. Hej sammen, lige nu der sidder vi på McDonald's, og jeg har ventet sådan 5 minutter på min mad, og nu er den kommet her. Så ja, nu skal jeg bare til at spise min mad, så ja, vi ses lidt senere. Så lige nu der går jeg her udenfor sådan et center med, og nu er vi på vej hen til et busstopsted, og så skal vi egentlig bare hjem. Og jeg har købt rigtig, rigtig mange ting. Rigtig mange billige og lækre ting. Så jeg glæder mig rigtig meget til at lave et haul, når jeg kommer hjem til Danmark. Og hvis I lige så de der sådan ting før lys noget, så jeg synes, det er mega, mega flot. Og ja, nu er vi egentlig bare på vej til busstopstedet. Så ja, vi ses lidt senere.